Vi skal ikke have flere, skat. Hvad? Vi skal ikke have flere. Jo, det kunne da være dejligt. Tanken er sjov, men vi skal ikke. Det mener du ikke? Jo, og det er det kan du godt, da ikke sidde bare fuldstændig afvise kategorisk, det kan. Prøv at høre, jeg har sagt det til dig fra start. Jeg vil ikke have flere børn. Og du kan ikke forstå det. Og det er hver eneste gang, at nogen nævner en barnevogn eller en babysæler eller en, der er skidt i bukserne, så skal jeg høre på, hvor lækkert det vil være med et fælles barn. Og jeg gider det bare ikke!